No, yeah, det är en till med så där, ja. No, för det länge, but the tredje gås en André Lynch, hus nummer 47. Ja. Ja, det ser jag. Hej då. Då. Ja. Jag har hon var med dig fram. Haha. Jag har. Vad det är? Ja, the bunch is here. Hvorfor tager man med dig? Så lang tid. Hvad skal jeg sige? Måske det for det er nogen flere. Flere valgte hvad du er. Så det har smag og hår. Vi er en gelæten sund. Du er af Irms? Ja, jeg ved. Flere hvad er sådan jet? Flere gleich sig knipsdash. Måske knipsbrad? Nej, det er knipsdash. Ah, ja, hvad er man? Gubbes mu. What's that? Iconic. Die kostet down. Bessen feiner Jung. Dieser Zeier Schmack. Abjums? Gubbes mu. Hi. Wes Met Mie? Ja, det siger. Hey du. Ja, Frans. Jeg har en varme til for tom. Sorry. Her. Flere for nu. Oh no. I'm sorry. Camera rolling, go. Måste du må flere om at det gælder til chauffen? No. No.